Det her, det er lettere end du tror, sweateren. Og det, der er specielt ved den, det er, at den har lange masker. Og det ser utroligt kompliceret og imponerende ud, men det er faktisk virkelig let at lave. Så jeg vil lige vise, hvordan man laver sådan nogle lange masker. Så det, man skal gøre, det er, at man laver en ret maske, og inden i masken ruller man den her snor tre gange rundt om pinden, før man trækker den igennem. Så du tager igennem, og så ruller tre gange rundt. 1, 2, 3. Og så igennem som en normal ret maske. Og på den måde, så får du jo faktisk strikket utrolig hurtigt. Sådan der. Og så tre gange rundt om. 1, 2, 3. Og igennem. Så der går utrolig meget garn til, fordi du strikker hurtigt højt igennem som en ret, og så ruller tre gange rundt om. 1, 2, 3 og igennem. Så det er jo virkelig totalt ukompliceret. Faktisk næsten lettere end at strikke normalt, fordi det tager længere tid. 1, 2, 3. Så når man har strikket en omgang rundt på den måde, som jeg lige har vist, så skal man til det spændende. Så man strikker en normal retmaske, og så de næste to, som man snod rundt om lige før, dem hiver du bare af. Så. Og så strikker en retmaske, og hiver de næste to af. Og strikker en ret, og hiver de næste to af. Og så kan du se, så bliver de lange, sådan der. Og så kan du lige hive dem ud, så de bliver jævne. Sådan der. Og på den måde, så får du strikket meget hurtigere end normalt, fordi at du jo opnår ret mange centimeter bare på en omgang. Så en ret, og så hiver de næste to af. Ej, hvor er det sjovt. Det går virkelig hurtigt. Sådan. Se, og så kan man bare lige hive dem ud. Så bliver det der lange look.